Jeg har oplevet udviklingen med TDOC positiv. Der har været sket en stor udvikling fra et system, jeg stiftede bekendtskab med for mange, mange år siden. I dag så har vi jo et system, der både er lagerstyrende, operationsplanlægning og ikke mindst logistikstyring i forhold til de her leverancer, vi skal ud til kunderne. Fordelen ved at bruge TDOC i de her interfaces, det er, at medarbejderen kun har én skærmflade, de skal forholde sig til et skærmbillede. Så når vi har arbejdet med uddannelse og træning og læring, så har de kun ét sted. I det øjeblik, vi skal ind i navlen, så er det kun vores superbrugere eller dem med store IT-kompetencer, som gør det. Den her regionale sterilcentral er jo fuldautomatisk, altså hvilket vil sige, at vi har masser af robotter og små AGV'er, der kører rundt, og bånd, der skal køre automatisk. Og grænsefladen op mod brugeren er jo det her skærmbillede ved deres vaskepakkebord, hvor det er TDOC, der ligesom har billedet. Vi har fjernet rigtig mange tunge løft og skub og træk fra medarbejderens hverdag. Så her har der jo virkelig været tale om øgning af arbejdsmiljøet for medarbejderne. Det, som er rigtig godt ved caseorderen her hos TDOC, det er, at man både kan arbejde med en del, som altid er fast, men så kan vi sammensætte den med de forskellige præferencer, der nu måtte være på det enkelte hospital, den enkelte kirurg, patientens barn-voksen præference har vi også med. Så det gør, at når vi skal lave de her casecard-sammensætninger, så kan vi bruge en del af den præferenceliste videre, og så lægge nye særlige præferencer ind for de enkelte kirurger eller operationsgange, der måtte være. Tanken er på længere sigt at bruge TDOC til både vores afvigelseshåndteringssystem, så de beskeder, vi får fra operationsgangen om fejl, mangler, at vi kan tage dem over og bruge i vores eget afvigelsessystem. Vi har også tanker på at bruge TDOC i forhold til ledelsesrapportering og planlægning af indkøb og økonomistyring.